Jeg vil prøve at gå ud og søge på den her mark, jeg har søgt på en del gange nu efterhånden. Jeg har også fundet lidt spændende ting på den. Jeg har blandt andet fundet en romersk sesterts, og jeg har fundet en borgerkrigsmønt og et par sølvmønter fra 1700-tallet. Jeg regner med at få en god søgning i dag, og håber at finde nogle spændende ting. Men det er ikke altid, jeg gør. Men jeg prøver. Så har vi dagens første signal. Et rigtig godt 40-60'erne signal. Skal vi se hvad? Ja, som vi kan høre her, så ligger det meget, meget højt i jorden. Lad os se om det var ikke den skovfugl. Og nu er vi snart her, jeg ved det, kan jeg høre. Her er det helt endnu. Det er slet ikke her i skoven nu. Og har vi her et fingerbøl. Jeg ved ikke, hvor gammelt det er, men det er fuld af jord i hvert fald. Men det er et dejligt fingerbøl. Det er skønt. Og sådan et. Men videre til næste hul. Et meget enslydende signal, men også et rigtig godt signal. Som sidste hul, og så se hvad vi får gravet frem her. Ja, vi skal se her, hvor vi har. Det skal være her et sted. Og det er en mark med, ja næsten lige nyt sået. Sået for en 14 dages tid siden, så eller 3 uger måske. Så vi kører med en lille planteskov. Og vi kan se her, at jeg hører, at signalet det er lige i toppen her. Lad os så se, når vi graver her, om vi kan finde noget. Det er ikke en første skiffel, det gjorde vi her, men det er stadigvæk nede i jorden. Og stadigvæk dernede. Vi nærmer os lige så stille. Det var lidt længere ind i en side, tror jeg. Nu har jeg det i skovlen. Og det kan jeg se her, det er noget af det, vi finder rigtig meget af her. Det er nemlig sølvpapir. Men, og det er jo bare direkte skrald, så det ryger direkte i min affaldspose. Så ja, og så skal man huske at dække hullerne ordentligt igen her. Sådan at vi kan komme ud igen. Igen et rigtig godt signal, og lidt højere signal den her gang. Det ligger lige her. Så vi må se, hvad vi finder. Igen lyder til at ligge højt her. Så vi prøver lige så stille og forsigtigt at gå ned her mellem rækkerne. Det ligger lige omkring den her plante. Så det ligger lidt mere herover. Prøv lige så forsigtigt at grave mig ind til det. Og det er jo ikke altid, man lige helt kan undgå at køre planten. Så jeg er nødt til at grave den op nu her. Og se hvor jeg prøver at få jord omkring roden, holde det omkring roden. Der er en mere, der går lidt løs, men den får lov at
hængende så godt den kan i jorden. Lige så stille og forsigtigt, hvor vi er kommet ned til det. Og den er i skoven. Ja. Og det er det her stykke. Lad os se, om vi kan se, hvad det er. Det kunne godt ligne noget typisk affald. Men det har en mærkelig overflade her, så. Det er ikke tungt. Jeg tror, det er noget aluminiums. Enten noget smelterest. Eller det tror jeg. Men i affald med den. Og vi får lukket hullet pænt efter os her. Det er sådan set det vigtigste. Sådan jeg lukker pænt efter mig. Og den jeg gravet op, den lægger jeg pænt ned igen. Og stamper pænt til her efter mig. Og trykker til her. Og chancen for den her plante, den overlever, den er næsten 100. Og kom i få tre rigtig gode signaler på, ja, hvad er gået 20 meter eller sådan noget. Det hører ikke til hverdagen. Men det er rart at prøve at få nogle gode signaler på kort tid. Det synes jeg, det er lækkert. Men som sagt, det sker ikke hver dag. Videre til næste hul, hvis jeg finder et. Det er igen et fint signal. Vi må se, hvad der ligger i det her hul. Det ligger lidt dybere, det her. Jeg får ikke rigtig noget på pinpointeren endnu i hvert fald, og det skulle ligge lige her. Så nu får vi at se, om vi finder noget. Der er ikke rigtig noget, der siger, at der er noget her nu. Det burde være her, men om det er det, det kan sagtens gå nogle centimeter imellem, hvor det skal ligge. Hvor man tror, det er. Og så hvor det ligger. Se, der er. Det var lidt ved siden af. Men hvor den ligger. Den ligger lidt dybere endnu. Nu står jeg næsten ovenpå, hvad? Og nu står jeg ovenpå det. Altså, det skal være lige her. Jeg håber, det kommer op herop. Det gjorde det ikke. Og vi graver lidt mere ned i. Jeg har stadigvæk ikke fået mere op. Det var da utroligt. Men så er det, når man graver så små huller her, så kan det godt være sværere at få mere op. Nu har jeg det. Det ligger her. Og en kapsel. Jamen lad os så se, hvad vi har her. Det burde være lige her. Det ligger helt lige heroppe. Og ikke så dybt. Så vi prøver lige så stille og roligt. Det er jo altid spændende, hvad der ligger i sådan et hul.
Og det er med skovlen. Ja. Hvad er det? Ja, det ved jeg ikke, hvad det er. Det ser lidt spændende ud. Jeg tror ikke, det er sådan vildt gammel, men det kan godt være fra 1700-1800-tallet. Men det kan også godt sagtens være fra sidste århundrede. Men nu får vi se. Jeg dimer i hvert fald, fordi jeg er i tvivl om, hvad det er, om det er nyt eller gammelt. Her har jeg noget, der ligger lige tæt på overfladen. Men det lød ikke specielt godt. Det kan godt ske, at der er 2 ting hernede, eller 2 ting lige omkring. Det er ikke altid lige til at vide. Det er ikke kommet endnu. Han ligger nok hernede. Det var heller ikke med op her. Og her var det heller ikke med op. Det var da utroligt. Og det var ved med at brumme af mig. Nej, har jeg lagt lige lidt ved siden af her. Eller måske er det noget stort, der ligger hernede. Det er derfor, den biber så kraftig. Det tror jeg, det er. Eller en sten, jeg har fat i. Jeg tror, det er noget stort jern. Det er stort, det her stykke. Så det får vi se, om jeg kan få ud her, uden at ødelægge alt for meget. Ja, her kan man bedre se, hvor stort det grunden det er. Det er et ordentligt stykke, jeg har fundet her. Der var han nede i jorden, så igen et rigtig godt signal.
Så ændrer sig lidt her ved kanten. Ja, tyder ikke godt. Men det får vi jo se, når vi får kommer ned i det hullet. Her, se om vi kan finde det her. Det kommer så er der sgu ikke noget her. Det ligger lige der. Der ligger der noget i hvert fald. Det er ikke den der, vel? Nej, det var en sten. Så hvad er det her? En klassiker. Det vi kan kalde en jægerfibel. Altså et afskudt patron. De her giver altid skide godt signal, og man er nødt til at grave på dem, hvor man finder mange af dem. Her har vi så også et signal. Jo, så ikke særlig godt. Og så alligevel. Så jeg prøver. Og jeg har det allerede her med op her. Der. Det var, ja, hvad ligner det? Ligner en stor havl eller en musketkugle, så ikke rigtig alligevel. Nogle af delene. Ja, et rimelig fint signal på Dersen. Vi må grave et hul og se, hvad der ligger hernede. Ja, det bliver sgu spændende at se. Om man kan finde noget her. Der er ikke lige noget i overfladen i hvert fald. Kom lidt ned, så måske. Nej. Jo, her kommer der lidt. Ja, det kan måske helt herover. Ja, det gjorde det med op. Hvad har vi her? Vi har en fin knap. Helt blank fin knap. Nu tabte jeg den. Det var da utroligt, som den ville løbe med mig. Dem finder man en del af. Eller faktisk mange af knapper. Måske ikke lige den her model, men mange andre modeller af knapper finder man. Ja, igen et signal, der er værd at grave på. Så vi prøver at se, hvad vi har her. Og så kan den ligge lige her et sted. Den ligger herovre. Og så ser vi den. Den ligger her et sted i det her. Det er jo ikke det der. Så det er min håndflade. Men når man kan finde den, det er så det. Der ligger der. Hvad har vi her? Her. Det ser godt ud. Det ligner Grand Kivl i en borgerkrigsmønt. Den skal jeg vist lige prøve at gøre lidt mere ren. Vi prøver lige at give den lidt vand her. Jo. Så skal jeg lige have lov at tørre en lille smule. Jo. Ganske fin. Jo, ganske fin lille borgerkrigsmønt. Det der er beskadiget. Og godt ristet den ikke. I bedste stand. Men
det er rart at finde sådan noget. Det kan jeg godt lide. Så nu skal det dimes. Det er et fint signal. Lad os så se, om der ligger noget her i sted. Det ligger lige herovre. Ja. En forholdsvis ny ring, tror jeg. Måske til en tyrering, der er brækket engang. Måske. Hvem ved? Det er ikke noget sådan. Det er ikke noget, jeg gemmer på. Ja, her burde det ligge lidt. Jeg kan nok noget dybt. Det er ikke engang sikkert, at jeg kommer ned til det. Jeg siger, det ligger her. Så det. Nu kommer det god ud. Jeg har det allerede i skovlen. Ja, det er derfor, det ikke var et godt signal. En gammel sikring. En gammel sikring. Ja, den virker nok ikke. Jeg gider ikke engang prøve. Endnu et godt signal. Lad os prøve, om vi kan finde noget. Skal jeg være lige her et sted. Jeg ligger lige på den anden side her. Og så er der oppe i skovlen. Der. Et. Lad os lige slukke for den. Et lille lommeurstoptræk. Jeg tror, det er nummer 2 eller 3 af dem, jeg finder. Det er ikke det, jeg for den meste, men de begynder lige stille at dukke frem. Jeg tror, eftersom man bliver bedre med detektoren, det er også en læringskurve, hvor god man bliver, eller hvor godt man går med den. Jeg tror ikke, jeg har fundet den første gang, jeg går med detektor, så tror jeg ikke, jeg har ramt den her. Men jeg blev meget, meget, meget bedre, end da jeg gik første gang. Igen et godt signal. Lad os se, om vi kan finde noget her. Det ligger lidt længere hen i et rod. Ja. Så er vi det med op her. Det var her. Det er endnu et fingerbøl. Ikke helt så stort som det sidste, men et fine fingerbøl, når det bliver gjort ren. Så 2 fingerbøl der, det er store ting. Jeg tror, jeg har fundet 2 før. Måske 3. Og nu har jeg fundet 2 mere. Det er dejligt. Igen er signal måske ikke det bedste signal, men det kan jo an på lidt an på, hvordan tingene ligger i jorden. Ja, det ligger et stykke nede, tror jeg. Ja, nu har jeg allerede på... Nu er biberen allerede af mig. Så ligger det her i. Så skal jeg bare have fundet det. Det ligger stadigvæk.
Der var heller ikke noget. Det er det her i hånden. Og det er den her. Ja, det var derfor, der var mærkeligt signal. Det er en patron. Men det finder man jo af og til, sådan nogle. Eller ret tit faktisk. Det kunne faktisk godt være en mønt, det her. Det lød lidt sådan. Som de plejer at kan lyde. Det skal gerne være her et sted. Men det var så lidt ved siden af, hvor jeg troede. Lad os så se. Ja, så er du ikke fået en op. Og stadig ikke fået en op. Og stadigvæk ikke. Så var den med op. Så den ligger her. Og jeg tror, det var mødt, men det er en kapsel. Så er der igen et godt signal. Nu må vi se, om det giver noget. Det ligger herovre. Det er jo ikke den der. Det er den her mærkelige klump. En smelteklump, som vi også finder mange af. Ja, lad os så se, hvad vi har her. Ikke lige noget i første omgang. Grav lige lidt væk. Nå. Der er noget lidt her længere herhenne, kan jeg se. Eller høre. Men det kom ikke med op der første omgang. Og heller ikke i anden omgang. Og heller ikke nu. Så er det her i skoven. Det er vist bare noget af en kapsel. En halv kapsel, tror jeg. Så ja, det finder man jo så også. Egentlig lidt mærkeligt signal, men jeg besluttede mig alligevel for at se, om der var noget. Det er der her. Så må jeg nok lige dreje den der en lille smule. Og det kommer også her. Det er med op her. Er det her, det ligger? Nej. Her. En ordentlig. Hvad er det?
Ja, det er et godt spørgsmål, hvad det er. Der er ligesom, der står nogle tegn i den. Det skal jeg lige prøve at gøre det rent, så jeg kan se det, så jeg kan se noget på den. Ja, vi prøver med endnu et signal. Der er noget her. Ja, lige her. Det var ikke verdens bedste signal. Der var et signal. Nå, tabte jeg. Det gjorde jeg vist. Ligger her i skoven. Se, det er den der. Det ligner en lille. Det er en borgerkrigsmønt mere. Det er nummer 2 i dag. Ja, så tror jeg i hvert fald sådan lige på udseende. Det mærker også. Det er i hvert fald en god, fin mønt. Om det er en borgerkrigsmønt, det tror jeg faktisk. Jeg synes, jeg kan se et kors her. Det er mange borgerkrigsmønter, der har. Jeg må lige prøve at gøre den ren, og se om jeg kan finde ud af noget mere om den. Ja, det giver lige noget i overfladen. Det ligger lidt længere derovre af, kan jeg mærke. Jeg kan høre det her. Jeg går ikke mere op. Det kom tættere på i hvert fald. Det kommer ikke mere op. Og heller ikke her. Og igen en af de berømte. En af de rigtig berømte jægerfibler. Men ja. Det var hvad det var. Det ligger næsten helt her i toppen. Det er noget på skoven. Ligger her. En knap. En fin knap. Det er igen en af de der dejlige ting, man finder. Endnu et fint signal. Lad os se, om vi kan finde noget her. Der kommer ikke lige noget at starte af i hvert fald. Hvad kommer der der? Jeg skal bare en lille smule længere ned i jorden. Så kommer den. Han bliver ved. Så han har været op. Så må gerne ligge her et sted. Der? Nej. Der. En stor knap. En rigtig stor dejlig knap. Se øsken, der sidder her bagpå. Den er fin. Stor dejlig knap. Så har vi et fund mere. Det ligger næsten her i overfladen.
Ej, god lidt sølvpapir. Man kunne lige håbe, men nej. God lidt sølvpapir. Det lyder også skide godt. Så har jeg ikke et hul mere, hvis jeg har gravet. Ja, det bevæger mig lige så stille og roligt. Nej, ikke nu. Heller ikke nu. Den ligger herovre. Kom her. Ja. En patron. Ja, det var det. Så har vi et hul i mere. Jeg skal lave et hul mere her. Lige her. Det er lige her. Og det bærer altså ikke op. Og der har vi mere her. Der ligger den her lille klub her. Ja, jeg slutter for i dag. Jeg har egentlig regnet med, at det bare skulle være en lille kort tur på et par timer. Den er så vist lagt hen nærheden af 4 timer i stedet for. Men jeg har også fundet nogle gode ting, synes jeg selv. Et par borgerkrigsmønter. Et par fingerbøl. Pæne knapper, så noget jeg ikke ved, hvad er. Som jeg skal have undersøgt, hvad er. Det glæder jeg mig faktisk til. Kan I have det godt?